Der er ikke lang tid, til vi skal stemme til Inatsisartut. Jeg synes, det er vigtigt at takke befolkningen for den tillid, I har vist os de sidste 4 år. Jeg synes, at Inuit Ataqatigiit har vist, at vi tør tage ansvar og tage de svære, men vigtige beslutninger, som sikrer, at der også er velfærd fremadrettet. At der er råd til skoler, der er råd til sygehusvæsen, og der er råd til et socialt sikkerhedsnet. Alle de ting, som vi holder rigtig meget af. Jeg har valgt i valgkampen at sætte fokus på 5 mærkesager. Det første er, at vi skal føre en ansvarlig økonomisk politik. En politik, som sikrer netop, at der er råd til velfærd, ikke kun for os selv, men også for næste generation. Det andet er, at vi skal sikre, at vi får nye arbejdspladser, og vi udnytter de potentialer, der er inden for råstofsektoren. Vi har behov for ny industri. Det tredje er, at vi skal styrke folkeskolen. Folkeskolen er fundamentet for alt uddannelse, for at man kan gå videre i uddannelsessystemet. Det betyder nemlig også som nummer 4, at vi skal have flere til at tage en kompetencegivende uddannelse. Vi skal have uddannet vores ungdom, så vi er klar til at tilbyde vores arbejdskraft over for kommende og eksisterende industri. Det 5. er, at vi skal fortsætte vores særlige indsats for børn og unge, ikke mindst dem, som er særligt udsatte. Det har vi gjort de sidste 4 år. Det skal fortsætte med endnu mere styrke. Jeg kan godt love, at der ikke er råd til det hele, men jeg kan love, at vi vil prioritere og med ærlighed fortælle, hvad vores udfordringer er. Jeg kan love, at vi gerne vil samarbejde, og vi vil gøre vores allerbedste for at sikre, at der er råd til velfærd fremadrettet. Jeg mener, at vores samfund skal bygge på, at der er behov for alle i vores samfund, og vi skal bruge alle i vores samfund. Vi har brug for alle lige meget, om man kommer fra en by eller en bygd, man er mørk eller man er lys, man er fra øst, vest, nord eller syd. Vi har behov for at bruge alle kræfter. I 2009 fik vi selvstyre, og det betyder, at der også er mere ansvar, vi skal tage. Det ansvar skal vi tage sammen for at sikre et sundt Grønland i fremtiden. Jeg håber, vi sammen vil løfte det ansvar. Jeg ønsker jer et rigtig godt valg den 12. marts. For vores fremtid, det er vores ansvar.